Det er super godt. Slap af, Ben. Er det okay? Ja. Godt. Mit navn er Anders Vind Keaton. Jeg har et firma, der hedder My Elite, som beskæftiger sig med ikke kun elite, men også den enkeltes menneskes evne til at optimere i forhold til en vis målsætning. Og i det her tilfælde er det et basketballhold, vi arbejder med i dag. Jeg er her som mentalcoach og som manuel mediciner, eller som fysioterapeut, om man så må sige, og vil gerne have optimeret spillernes ydeevne. Så det er at få hele pakken hos det enkelte spiller til at hænge sammen i en større sammenhæng. Det kom lige så stille og roligt, at jeg i takt med det, jeg havde trænet i mange år, trænet meget intensivt. Pludselig så havde jeg en idé om, at jeg godt kunne tænke mig at sætte nogle flere ord på det, jeg følte og vidste i min krop, og så begyndte at interessere mig for anatomi, fysiologi og uddannede mig stille og roligt med den slags. Underbenets muskler går op på lårbenet her. Lårbenets muskler går op ned på underbenet her. Og når de trækker her, som tømmerprincip, så vil du strække benet. Giver det mening? Og det forhold i den position skal vi skabe. Fordi så vil du kunne strække musklen under kontraktion, hvor den pumper, og så bliver der bare suget næring igennem. Det er meget vigtigt, at man ligesom forestiller sig, at man har en sensorik i sine hænder. Jeg mærker mange ting i hænderne, blandt andet, at hvis jeg trykker et nervecenter, så kan jeg mærke ikke blot, at hvordan vedkommende reagerer, men hvorledes det foregår, er meget vigtigt. Og man mærker på konsistensen af vævet, man mærker på varmen, man mærker på, at der sved, er det fugtigt eller tørt. Og alt sammen fortæller en masse omkring vedkommende. De reflektoriske mekanismer, som foregår i en person, er meget væsentlige, som man vurderer med sine fingre. Det, der fanger mig mest i mit fag, om man så må sige, det er simpelthen at se udviklingen. Opleve og mærke udviklingen hos vedkommende, jeg arbejder sammen med. Jeg er i bund og grund et værktøj for den person eller de mennesker, den gruppe, jeg arbejder med, til at de kan opnå målsætningen af en eller anden karakter. Det at være med til at opleve det er en fantastisk glæde for mig. Og så får man også en masse benefit menneskeligt selv at arbejde med andre, fordi det er at få lov til i al ydmyghed at arbejde med andre mennesker giver også en masse inspiration til en selv. Ingen tvivl. Det er skide godt, man. Fornøjelse. Ja, vi gør så. Det er helt sikkert.